Stefan. Nu skal vi aftage, Stefan. Kom så, Stefan. Stefan. Kom så, Stefan. Stefan. Kom nu, Stefan. Stefan, hen med nogle frontspark. Den er helt åben. Så, Stefan. Kom nu, Stefan. 1-2, kom så. Stefan, frontspark, Stefan. Kom nu. Kom nu, Stefan. Godt det der, Stefan. Kom nu. Stefan. Det var flotte renestød. Bliv ved, Stefan. Bliv ved. Kom så, Stefan. Lige stå, Stefan. Lige stå. Kom så. Lige på. Nu gik den ud. Kom så, Stefan. Bare fortsæt. Lige boksning, Stefan. Lige boksning. For at se, der står en rød med strømmen derovre, og de kan ikke forstå, hvorfor den er gået ud. Træk vejret, Kjeld. Stefan. Det er lige meget. Det er meget mere på banen. Stefan, ind med noget frostbark. Den er helt åben.